P-pladsen ved Spøtrup Kro og en afspærret Østergade i Rødding udgjorde igen i år de fysiske rammer for en æbleindustri, der vokser sig stadig større. Ja, man fristes næsten til at kalde det et kerneområde for Røddings image udadtil. Fra at være en sjov hobby for mange, er det vokset sig så stort, at der nu skal store maskiner til for at følge med mostningen. Og om forrige år, når de 10.000 vis af æbletræer vokser til, vil der sikkert blive brug for flere og større maskiner. Men man må sige, at Røddingsborgere har taget ideen til sig, for der produceres et væld af meget forskelligartede varer, lige fra kunst og kunsthåndværk til æblemost, cider og snapse. Alt sammen med udgangspunkt i æblerne fra æblets by, Rødding. Henrik Nielsen var dagens tovholder og informatør. Som socialt sikkert på plads, så sker det jo alverdens ting. Selvfølgelig er det æblemost deri. Det er jo et must. Det er næsten slogan, det er jo det, et must. Der er jo teltet, der er fyldt op med boder af alle mulige slags. Jeg ved ikke helt, hvor mange der er. Der er rigtig mange. Alt fra kransebinding til pileflet til handel med honning og hvad ved jeg, legetøj. Der er alt muligt. Der er boder herude på pladsen, som du kan se, hvor borgerforeningen tager opstilling. Der er økologiske kartofler, og der er æbler selvfølgelig af forskellige slags. Og inde i restauranten, der er jo et arbejdende værksted, hvor man laver tasker, og smykker og hat, og ja, snaps, og kongen har taget opstilling igen, hvor man kan få smagsprøver, og ja, og lade sig friste alle de tilbud, som nu engang er. Hvor har du fået det her navn, Snapsekongen, fra? Bare Tavn. Det er noget, hvor den lemklæder, der så gik med, der går og spørg. Jeg vidste, at hun var der, hvor Snapsekongen er selv. Det store bogstav. Og så er vi Tavn på hjemmeside. Det var ledig. Derfor. Æbler og hasselnød og vandnød. Og lidt porse. Du er forbundet af det, du er nede ved beboeren. Det skulle være sådan. Ja, det var Årets by. Og hvordan er salget gået med den? Det er god. På jysk. Vel, så går dagen videre med, at der er nogle forskellige arrangementer. Altså de arbejder værste, der viser, hvad de kan præstere. Og så er der igen æblepetang, som foregår over på pladsen overfor. Senere på dagen, så er det jo kagekonkurrence, hvor man kan indlevere sine hjemmebagte kager, og så bliver de jo, ja, bedømt på smag. Nogle bliver bedømt på udseende. Og så hæver man selvfølgelig sin præmie, sin pris for den kage her hen på dagen. Og afslutningsvis her på Kron i aften, så er der jo fælles frokost, som man kan købe sig til for 100 kroner her kl. 18. Ydermere, så kan jeg sige, som jeg før har sagt, at Prene på den anden side af gaden har tilbudt powermassage, det vil sige nakke skuldermassage for 100 kroner. Og de 100 kroner går ubeskåret til Kræftens Bekæmpelse.